Når 12-årige Simone fra Slagelse, hun går rundt ude i naturen, jamen så bliver hun inspireret. Og den inspiration kunne både seerne og dommerne mærke, da Simone gik på scenen og sang sig til absolut toppoint i sidste uge. Simone, du fik af seerne 20 point! Jeg er så skide stolt af min unge. Men hun skal have lov at være barn. Ja, det er sjovt at være med. Og vi giver den fuld gas her. Så stopper det også bagefter. Jeg drømmer om at blive en rigtig stor stjerne, men først når jeg bliver voksen. For jeg nyder at være barn og kunne klatre i træer og hun hygge mig. Min søster, hun er ekstremt glad for min vegne, og man kunne ikke tænke sig en bedre søster lige i øjeblikket her med alt det her. Hvor hun tager sig af mig og støtter mig, og hvis jeg har lyst til at snakke om et eller andet, så kommer jeg bare ind og snakker med hende. Det er rigtig dejligt. Simone fra Slagelse med vindens farver. Give him scolding. Kom med og pluk de sønne modne bær. Kom med og opleve alle turens rigdom. Men lad være med at spørge, hvad alt er værd. De dybe flår er her, mine brødre. Hvad har og hvad ålder er min ven. I en ring, hvad jeg skal på ny igen. Har du aldrig hørt på ulvene, en stjerne nat? Og set en vild kaninge ned til dem. Kan du synge, har du stemmerne i bjergene? Kan du male alle vindens farver fra? Kan du male vindens farver frem. Hvor har livene nattenes træ? Vi vil ikke se, hvis vi fælder det. Vi vil aldrig høre på ulvenes hjertenat og lytte til en naturlig som dem. Da vi ikke synge her, sidder med en, eller er det to tårer i hver øje? Ja, altså, jeg er lige ved at tyde. Jeg har sådan et stort krump i halsen, jeg kan næsten ikke tale med dig. Jeg vil bare sige, at du er så fantastisk. Din udstråling, den måde, du bare omfavner din publikum. Altså, som om du har altid været der på scenen. Jeg skal ikke sige mere til dig, bare at du får virkelig en dobbelt femmer. Du har næsten også været de sidste tre fredage i hvert fald. Therese? Ja, altså, jeg bliver nødt til at sige her, inden at jeg kan næsten ikke bære konkurrence imellem tre så fantastiske talenter. Det gør simpelthen, jeg synes, det er hårdt. Men, kære Simone, for din stemme og den der
fantastisk kontakt til din mave, som jeg ved Gud håber, at du vil bevare altid. I alt, hvad du bliver mødt af her i livet, der får du 5. Mads! Men Simon, det er jo ganske enkelt imponerende. Det hele hænger sammen. Der er ikke noget abalabaj der. Det er stemme, det er mimik, det er udstråling. Og det er lige til at sende dig et 5-tal, ikke? Altså, den er jo ikke... Så mangler vi jo lige Bent, ikke? Bent! Jo, og det er jo ganske enkelt og kort sagt. Hun har star quality 5 stjerner. Det vil jo så sige Simone, fuldt hus, 20 point. Nu har du så set vores 3 finalister, og du har hørt dommernes dom. Men hvem synes du så skal vinde i aften? Send en sms, så giver vi så dine point sidst i udsendelsen til vores finalister. Tusind tak til Simone fra Slagelse. Vi ses i morgen. Simone!